Cirkus Trapez, som er et dansk cirkus. Desværre på grund af coronaen har det lagt stille i et års tid. Men nu starter det stille og roligt med noget nyt. Cirkus Open Air. For når cirkus er hjerteblod, gør man alt for at holde det i live. Og for første gang er det forestillingen ved Rosenvold Strandcamping. Jeg hedder Isabella Enoch Sossmann, og det er mig, der har Cirkus Trapez, som vi laver open air i år. Du kommer jo ud af en gammel cirkusfamilie. Ja, en meget gammel cirkusfamilie. Mine bedsteforældre og mine åndeforældre er endnu længere tilbage. Alle var i cirkus. Det begyndte med, at det var gøjler, og så senere så blev det gadeartister. Og så begyndte det cirkus for mange hundrede år siden. Ja. Og så i dag, så rejser du rundt med trapez. Ja, og vi rejser rundt med Cirkus Trapez i år, og det er uden shop. Altså det vil sige uden toppen af cirkuset, og det gør vi på grund af corona. Fordi at vi kunne ikke gå endnu et år med, at vi ikke kunne komme ud og rejse med cirkus. Vi elsker cirkus, vi er født i cirkus, vi kan ikke undvære cirkus. Så hvad vil vi gøre? Vi laver cirkus, ligesom man gjorde for 200 år siden, at man laver cirkus open air med rundsejl. Rundsejl, det er væggene der omkring cirkuset. Men managen har den samme størrelse, som hvis det nu var overdækket? Managen har den samme størrelse. Altså den manege, vi har, den har en diameter af 10 meter. Og det er sådan, så hestene kan arbejde fint. Men helt fra begyndelsen for 253 år siden, da Philip Ashley han begyndte cirkus, der skulle diameteren være 13 meter. Og det havde noget med at gøre, at når det var jockeyrytter, der skulle op og ned, så skulle den have lige præcis den størrelse på 13 meter. Men vi har den altså kun på 10, og det er fordi, at vores telt, eller det her open air show, ikke er særlig stort, men hvis man skulle ind med mange heste, og man skulle lave jockeyridning, så skulle den helst være 13 meter. Det er næsten et familieforetagende, I har, ikke? Du har din søn med også. Ja, det er sådan, at det er jo et familieforetagende, selvom vi også har artister udefra. Normalt, når vi rejser rundt med Cirkus Trapez, så har vi mange flere cirkusartister. Og mange flere dyr, men på grund af corona laver vi det meget mindre, altså både teltet og mindre, teltet uden shop, altså det her rundsejl, og så er vi mange flere artister, fordi vi plejer at lave en forestilling, der har en længde af 2x50 minutter, men på grund af corona og for at folk ikke skal samles i pauserne for meget, så laver vi kun en del af forskningen, det vil sige, at vi laver 50-55 minutters forskning, så det er mindre artister, vi har med, fordi vi kun skal have artister til 50 minutter. Men jeg er rigtig glad for, at min søn han er med, men min søn
er jo ung, og han vil jo godt ud og opleve andre cirkus også. Så han er også rigtig meget ude i andre cirkus. Men på grund af corona, fordi han skulle have optrådt i Schweiz, både sidste år og i år, men på grund af corona, der blev hans show aflyst. Og derfor er jeg meget glad for, at han arbejder her, fordi at, han kan så mange ting. Det her koncept, det har jo muligheder for at komme rundt til også små steder, ja, næsten sågar hjem til private folk. Det kan vi også. Vi kan komme rundt alle steder, og vi bliver også booket enkelte steder privat. Altså, vi er rigtig mange steder rundt. Det begyndte sidste år med, at vi arbejdede på plejehjem, ude i plejehjemmens have. Og det gik rigtig godt sidste år. Og så folk opdagede, at vi lavede det her open air. Så var vi i Herning by Night, vi var i Svendborg, Byfest og... Og så er det så gået videre på samme måde i år, at dem, der havde os sidste år, har booket os tilbage, plus en hel masse andre. Og det vil sige, at vi har stadig en masse plejehjem, som vi kommer på alle hverdage. Og vi har næsten to plejehjem hver dag, vi besøger over hele landet. Og så i weekenderne, der arbejder vi nu på campingpladser. Og der kan vi komme ind rigtig mange steder, fordi vi jo ikke er så store. Så vi skal bare bruge meget mindre plads. Og så også fordi, at vi ikke har en masse campingvogne med. Vi kører for det meste altid hjem. Så behøves vi ikke ret meget plads. Og det er lidt dejligt. Det er faktisk meget dejligt. God formiddag, mine damer og herrer og piger og drenge, og rigtig hjertelig velkommen til vores meget våde open air cirkusshow. Jeg er glad for at se jer, som har taget noget regnbetræk med og nogle paraplyer, men jeg, kære publikum, vi er simpelthen startet med vores open air cirkusshow, og det skyldes selvfølgelig coronakrisen. For sidste år, da vi skulle starte vores sæson, der blev vi nødt til at aflyse hele sommerturnéen på grund af krisen, så derfor tænkte vi, at i år, der skal ikke helt undvære cirkus, og så har vi opfundet vores open air cirkus, som ikke er så nyt et koncept endda. For over 250 år siden, da det første cirkus blev grundlagt, der så det faktisk ikke meget anderledes ud, end det gør her i dag. Det var nemlig i et amfiteater, at det første cirkus det blev udført. Så ligesom i dag, under åben himmel, og det var i England, så det kan da også være, at det regnede dengang. Ja, kære publikum, og dengang, for 253 år siden, da det første cirkus blev grundlagt af Philip Astley, der startede det hele med dyr. Det var nemlig et hesteshow, og vores eventyr, det starter også med nogle dyr, nemlig med vores schweiziske valisergidder, præsenteret af Gabriel. God fornøjelse. Bye.
Ja, jeg er tilbage igen. Det kan godt være, at I lige kan genkende mig. Jeg har nemlig lige fået en ny kostyme på. Se, normalt så skal jeg slet ikke underholde jer nu, men vores cirkusprinsesse, hun er ikke helt klar endnu, så jeg blev lige skubbet ind i managen og fik at vide, at jeg skulle underholde jer lidt. Så vi får se, hvordan det går. Se, jeg kan jonglere, så det gør mig vel til jonglør. Måske er jeg ikke verdens bedste jonglør, men jeg er i hvert fald den bedste jonglør, I kommer til at se i dag. Håber jeg. Så skal vi se. Jeg håber ikke, der går for lang tid, lad os sige det. Ja, bare rolig. Jeg skal nok gøre med lidt flere. Se det her, kære publikum. Det er faktisk slet ikke særlig svært. Det kan jeg fornemme på, hvor meget I klapper. Det er lidt for sent nu. Og pinligt. Nej, de bedste jonglører, de kan gøre det her, mens de kigger væk. Nej, det gør jeg ikke. Det kan jeg bare se. Okay, 3, 2, 1, op! Mange tak. Se nu meget godt efter, når jeg går blandt publikum. Bare rolig. Jeg skal nok blive her. Vi har lige et lille problem. Jeg kan ikke huske, hvordan man stopper. Jeg kan bare løbe. Det ved jeg ikke, om jeg hjælper. Jeg tror, vi går lidt her ned. Nej, det blev det ikke bedre af. Puha. Skal vi sådan? Op. Mange tak. Ja. Okay. Kommer hele vejen fra Holland, giver min hånd, Michael Bertrian. Yeah.
Mange tak. Men ja, nok med sådan nogle sjove tricks. Nu skal vi nemlig komme til det, som bartending handler om, og det er at servere drinks. Og prøv at se, hvad jeg har taget med. Sivstrapet til helt egen bar. Så er der nogen af jer, der kunne tænke sig noget at drikke? Lidt whisky, måske noget vodka, noget shot schnaps. Vi har coronakrise. Vi skal da spille af. Ikke indefra. Nå, det er okay. Så er det bare med til mig. Det er lidt backstage. Kunne I tænke jer at se nogle flere dyr? Yeah! Det var heldigt. I skal nemlig se vores mini- og maxi-nummer præsenteret af Bernard Keselowski. God fornøjelse. Desværre var det alt, hvad vi havde at byde på her i dag, men inden vi tager helt afsæde, så skal vi lige... Tak for dagen. Tak, det var meget flot. Tak for dagen. Tak. Hej. Hej. Selv tak.